Når livet føles hæsblæsende, er det vigtigt at huske at tage pauser. Så lad os tage en 5 minutters pause sammen. Læg dig ned på ryggen. Og stræk benene ud på gulvet. Bøj nu dit højre knæ og flet fingrene rundt om dit højre knæ. Luk dine øjne. Afspænd dit ansigt. Og helt langsomt skal du nu trække knæet i retning af brystkassen. Helt, helt langsomt. Når du mærker, at det venstre lår, det vil sige det strakte bens lår, begynder at løfte sig længere væk fra gulvet, så stop der. Før så opmærksomheden ned i hofteområdet. Og fordyb din vejrtrækning. Forestil dig, at du trækker vejret ind i det område. Og at du på indåndingerne skaber plads dernede. Og på udåndingerne lad det hele ligesom smelte endnu bedre til rette. Skift nu side. Så du kan strække dit højre ben ud på gulvet. Bøj dit venstre. Flet fingrene om dit venstre knæ. Og lige så stille, lige så langsomt, ultra slow motion, trækker du knæet i retning af brystkassen. Og når du mærker, at det strakte bens lår begynder at løfte sig, så stop. Så vi forcerer ikke bevægelsen. Vi hjælper bevægelsen med vejrtrækningen. Så endnu en gang kan du forestille dig, at du trækker vejret ind i hofteområdet. Og at du på indåndingerne skaber plads dernede, og på udåndingerne inviterer området til at smelte til rette. Godt. Træk nu dit højre knæ op, så du kan kramme begge dine knæ. Og så kan du rokke lidt fra side til side hen over din rygsøjle. Mærk, hvordan det masserer musklerne ved siden af rygsøjlen. Og hvis du virkelig mærker efter, vil du formentlig også kunne mærke, at det faktisk masserer hofteleddene. Lad nu rockeriet ophøre. Placer fodsålerne i gulvet, så knæene er let bøjet. Og du kan lade knæene støtte mod hinanden. Så kan du lægge hænderne på maven. Og så skal vi lave en beroligende vejrtrækningsteknik. En af mine absolutte favoritter. Teknikken er sådan her. Du trækker vejret ind gennem næsen og trækker vejret fuldt ind. Og så på toppen af indåndingen holder du vejret i bare 2 sekunder. Og så kan du åbne munden og give et lettelsens suk. Så indåndingerne gennem næsen, hold vejret i 2 sekunder. Og giv et lettelsens suk gennem munden. Du er velkommen til at sætte en smule lyd på udåndingerne på dine suk. Det sidste suk, kan du strække benene ud på gulvet. Før armene ned langs siderne af kroppen, men gerne håndfladerne opad. Og så kan du ligge her i et sidste halv minuts tid. Og lad roen sænke sig i kroppen. Mærk, hvordan der er i kroppen nu, efter den her 5 minutters pause.